Godmorgen og velkommen til Talkshow Tuesday. Talkshow Tuesday. Talkshow Tuesday. Ja, jeg har stadigvæk ikke fået mit permanente internet derhjemme. Det vil sige, at jeg kan ikke uploade film, og derfor har du ikke hørt fra mig siden den 9. december, fordi jeg beklager meget. Ja, det er søndag morgen, klokken er 8.43, og jeg er iført Smokey Eyes. Jeg skal ud og holde foredrag i Bellacenteret. Jeg glæder mig helt vildt. Elsker det. Du kan godt se, at jeg ikke kigger på dig, ikke? Fordi jeg bliver nødt til at kigge på vejen. Den er spændt fast her foran. Men Talkshow Tuesday, jeg har godt nok haft mange emner at tale om det sidste måneds tid. I går kom jeg til at kalde mine forældre nogle gamle idioter. Jeg tror også, jeg kaldte dem fjolser på et tidspunkt. Og det skal man ikke. For det føler de sig faktisk. Og som du ved, så lagde jeg jo min kære tante Nutter i graven her for nogle måneder siden. Og da hun døde, der holdt jeg op i et sekund med at tænke på døden og på alderdom. Men hold kæft, hvor skal vi planlægge vores liv, så vi har det sjovt i den sidste del af vores liv. Jeg har besluttet mig for, at de næste 2 år skal gå med, at jeg skal få råd til, at mine forældre skal have det sjovere, end de har det lige nu. De har været rigtig syge begge to, og de er næsten kommet sig over det. Altså, den ene opererer sig ud af det, og den anden medicinerer sig ud af det. Men jeg har nogle forældre, som engang var der 200% for mig. Min energi har jeg for dem, mit drive har jeg for dem, og nu er de trætte, og de vrøvler lidt. Men de fandt mig ikke nogen gamle idioter, og jeg burde skamme mig. Så temaet nu er, jeg skal have råd til at give mine forældre en masse luksus. Det er et af temaerne for 2015. Hvad dit? Ha' en rigtig dejlig søndag. Man kan godt have smukke jeres på en søndag. Det var Talkshow Tuesday. Knud!